Hej, det er Poul Jerslev fra Stressfrihed Danmark-projektet. Dagpengesystemet, arbejdsløshedsunderstøttelse, eller hvad det nu kaldes, det er i sig selv de største hindringer for, at der skabes nye jobs, og for, at folk kommer ud af de her systemer. Jeg har ikke noget imod de her systemer. Det er ikke det, jeg siger. Det, jeg siger, er, at måden, det kører på, måden, det bliver kontrolleret på, måden, det prøver at styre mennesker i nogle bestemte retninger, det er det, der er problemet. Det er sikkert lavet i bedste mening, men det virker bare ikke. Så siger den ene regering, at de har skabt 75.000 jobs eller 50.000 jobs, og det viser sig så ved nærmere granskning, at det drejer sig om et par hundrede eller et par tusind max. Fordi det at holde folk begrænset, og det er det dagpengesystemer og andre offentlige understøttelsessystemer, de gør, det er, at de begrænser. Det er hjernemåden at tænke på, at medmindre vi motiverer dem ved ikke at give dem noget, hvis de laver noget andet end det, de skal, nemlig at søge nogle formålsløse jobs osv., jamen så får det nok et eller andet sat i gang hos dem. Det er tvang, pisk, gulerod eller whatever. Men alene det, at der er en pisk eller en gulerod, det er årsag til miseren. Jeg var faktisk også engang arbejdsløs i 3 måneder, fordi jeg troede, det ville være nemt lige at gå og daske lidt. Og jeg fik faktisk også et par kurser og nogle uddannelser og sådan noget, så det var sjovt nok. Men selve systemet, det brød jeg mig sgu ikke om. Og det her, det var tilbage i 1900 og sidst i 80'erne eller et eller andet. Og jeg har ikke modtaget en offentlig krone i støtte siden. Og det har jeg været rigtig glad for, fordi det har givet mig mulighed for at lave nogle eksperimenter. Det har givet mig mulighed for at opleve en hel masse ting, som jeg ikke ville have oplevet, hvis jeg skulle tro på, at det her med, at den eneste måde at skaffe penge på, det er ved at gå ind i sådan et system og lave nogle fuldstændig håbløse og, jeg havde nær sagt, hjernedøde ting. Men det er det jo ikke. Det er jo ikke hjernedødt, fordi det er hjernen, der har opfundet de her ting. En løsning kunne være, hvordan skal man sige, der er meget snak om borgerløn og sådan noget. Jamen vi betaler vel, alle os der arbejder, betaler jo skat på en eller anden façon. Så dem der så ikke arbejder, jamen de kunne jo godt få borgerløn. Det er sikkert ikke lige vand på alles mølle. Men ved at fjerne de begrænsninger der er, for eksempel at man skal søge 2 tumpe jobs om ugen, eller så skal man møde op til den ene eller den anden, når man skal tage det ene eller det andet jobsøgningskursus. Eller, jeg har ikke helt fulgt med i, hvad der sker. Men det, jeg kan se, det er, at der er mange, i stedet for at tale om alt det, de er gode til, det de brænder for, og så kommer ud og skaber nogle arbejdspladser, så taler de om, at de har brug for penge, og de har brug for lige et par timer til, eller et halvdagsjob, eller et eller andet, som bare skaber endnu flere problemer for dem. Så prøv at kigge lidt på stressfrihedformlen. Kan du se, hvordan hjernen er rigtig god til at stable nye problemer op oven på allerede eksisterende, i stedet for at se på løsningen. Og løsningen her, det er at finde tilbage til den personlige kreativitet, så de mennesker, der virkelig gider at gøre noget, de skal bare have lidt tid, i stedet for at skal sidde ved computeren eller rende til møder hele tiden. Det er der, vi skal finde løsningen, fordi nye jobs, det er nye jobs.
og de bliver ikke skabt ved at begrænse mennesker. Det er bare mit forslag. Så hej.